Skal jeg lige ramme ned i? Der var kun 2 i. Ind med her. Wow. Var det også sådan, det gjorde der i? Nej, det sprang op i luften. Gjorde det det? Ja, det var godt nok noget voldsomt. Det var nok fordi, jeg ikke kunne dem sammen. Det er fint, ja, det er fint, det ikke er på én gang. Kan vi prøve at få resten i? Jeg prøver at passe på. Jeg skal væk. Ja, det bliver lidt. Ligner det, når jeg gør det med den store. Ja, men noget af brugen er jo, det kan godt være, der ikke sker så meget. Ja. Nej, det skal det ikke. Hvad siger du? Prøv lige at se, hvordan den ryster. Mhm. Bum! Det lugter ikke særlig godt. Prøv lige at lugte til det. Det lugter. Jeg skal ikke have det op i næsen. Tænk, hvis det lige springer lige pludselig. Prøv lige at lugte. Ej, det er ikke så galt. Det er sjovt. Nå. Den eksploderer ikke. Nej, men Men der kommer godt gang i den. det var ikke godt så.